det særlige ved musiklinjen, det er nok, at vi er lidt, vi er som en stor familie. Altså, når man spiller musik sammen, så er det sådan meget, at man sådan skal lære at åbne sig op for hinanden og sådan tør at skulle spille fejl. Så det, man kommer til at lære hinanden at kende rigtig, rigtig godt. Og nu når vi har været på sådan en turné og alt muligt andet, så har vi sådan lært, at, altså, at vi går rigtig meget op af hinanden. Og vi lærer sådan hinandens gode sider og hinandens dårlige sider. Det er i orden, at man også laver fejl en gang imellem, og at vi på den måde også ja, lærer hinanden at kende hinanden også. Og kan grine med hinanden og ikke med hinanden. Fællesskab på musiklinjen, det er, at vi stoler så meget på hinanden, det ikke gør noget at lave fejl. Vi tør at sige ting til hinanden, hvis der vi tænker, du kan putte noget flimmer ind her, eller du kan gøre den her, så kan du gøre det her i stedet for på trommer, eller så vi tør at sige ting til hinanden, uden at vi tager det sådan, som noget dårligt. Ja, på musiklinjen, der lærer vi jo at læse noder og ja, akkorder og sådan noget. Også selvom man ikke har prøvet musik før, så kan man godt ja, bare komme ind i det og ja, prøve en masse ting. Ja, jeg synes også, man lærer meget at sådan spille sammen som et band og ikke bare spille for sig selv. Så altså sådan, det hele kommer til at hænge sammen. Ja, altså man følger hinanden. Altså, hvis der er en, der spiller forkert, så kan det hele bare alle skal ligesom være med. Hvis det bedste ved at spille musik, det er, at man får et godt sammenhold. Altså alting, vi skal klinge sammen, og vi er bare nærmest en. Altså et. Det er hele, det skal hænge sammen. Ja, man holder ligesom sammen. Ja, man får sådan noget helt specielt. Det der med, at man spiller noget og tager ud på turné sammen og sådan noget. Vi har været ude og spille sådan ligesom på en anden efterskole eller sådan noget. Det kræver ikke så meget at gå på musiklinjen. Det kræver bare, at man er i godt humør, at man har tålmodighed, og at man gerne vil få et godt resultat ud af det, at man har lyst til at spille musik, og så lyst til en gang imellem, at det måske ikke gik så, at man så bare prøver igen. Man har selvfølgelig også lyst til at øve sig og sådan give noget for det. Det er jo fordi, at spille musik er nemt arbejde, men der er plads til alle niveauer her, vil jeg sige. Ja, der er mange, der kommer aldrig nogensinde har været et instrument før, og så også mange, der kommer måske har spillet i musikskole rigtig mange år. Det er også det, at man sætter sin egen behov lidt til side og lader være med at spille, når vi skal have ro. Og at vi følges ad. Det der med fælles puls, at man skal lytte til andre og ikke bare til sig selv, hvad man lige selv synes, man vil spille. Altså, vi spiller rigtig meget sådan sammen, fælles musik i store bands, og sådan, og vi har også haft små bands, sådan to små bands, hvor vi så har lært sange og så spillet for hinanden, og på den måde ligesom lært at spille musik, altså på forskellige instrumenter og sådan noget. Ellers så har vi meget, meget rytmisk undervisning, hvis man kan sige det sådan, altså hvor vi øver en fælles puls og øver nogle forskellige klap, som vi kan bruge til nye sange, vi skal lære, hvis vi skal lære en samba, eller vi skal lære en eller anden rocket, eller noget jazz, eller sådan et eller andet. Altså sådan, så har vi flere stemme sang, hvor vi har flere, det har vi gjort til flere arrangementer, og nu her så skal vi have noget grundlovsarrangement, hvor vi har øvet en sang de sidste par uger, som vi glæder os meget til at spille.